Hej, så er den her, en linje i verden. Jeg har skrevet 15 litterære essays til den her bog, og Henrik Saxgren har taget fotos til den. Jeg bor ude på Vestkysten, og i arbejdet med bogen, der tog jeg sådan set min bil, og så kørte jeg op og ned langs den linje her. Og det er cirka 550 km i Danmark, og når man så kører helt ned til den Helder i Holland, hvor den også går til, så bliver det næsten 1000 km. Det er en bog, der handler om at møde landskabet i sig selv, at møde det sted, man kommer fra, og dermed også sin personlige historie, sine erindringer og hele spørgsmålet om, hvordan vi får den identitet, vi har. Jeg brugte et år på den, jeg brugte 4 årstider på den, og jeg håber, I vil bruge en lille stund på den også. Og bliv glad for at læse den.